Nu. Hej, vi skal til at bage brød. Og vi skal bage et brød, som der hedder et solsikkekernehvedebrød eller sådan noget. Og der skal vi bruge 4 dl vand. Det har vi noget her om bag. Så skal vi bruge 20 gram gær. Vi har noget gær her. Så skal vi bruge 1 dl surdej, og den har vi et eller andet sted derhen, som vi har lavet. Og så skal vi bruge noget salt, det er 15 gram, og 25 gram sukker, og 500 gram hvedemel, 1.500 gram solsikkekerner og 200 gram fuldkornsmel. Okay. Først så starter vi med at putte vand, surdej, gær, salt og sukker i en skål. Og det vil sige 4 dl vand. Ja, det har jeg. Er der 4 dl? Det kan jeg tro. Det kan jeg tro. Det putter i. Ja. Så putter vi 50 gram gær, 20 gram gær i. Det gør du. Det gør jeg. Ja, det kan du godt. Så putter vi 1 dl surdej i. 1 dl. Fy. Og så putter vi, hvad skal der være? Der skal være salt og sukker, 25 gram sukker og 15 gram salt. Sukker der og salt der. 25 gram sukker. Men det skal du skal jo bare gej. Og så 15 gram salt. Salt. Hvor er der salt? Ja, hvor er det? Vælg. Så skal jeg om lidt. Vælg. Skal der seriøst 25 gram? De står foran kameraet, venner. Nej, der skal 15 gram salt. Ej, hvor er det meget salt. Vælg. Nå, du sætter det der. Hvor skulle jeg sætte det? Sådan der. Jeg Så rører du bare rundt. Og så siger vi. Når jeg har rettet det rundt, så skal vi så, eller når Melina har rettet rundt, så skal vi så tilsætte resten af melet og kernerne, mens man blander grundigt med en dejskraber, eller hvad man foretrækker. Nej, vi skal bruge den igen. Hvad? Vi skal bruge den igen. Ja, jeg vil bare putte billeder hinanden. Nå, okay. Nej, det kan jo bare gøre sådan her. Vi skal ikke have Reset. Jo. Nej, vi skal lidt i bakken. Det er lidt brød. Nå, ja, vi kommer til at gøre lidt. Simpelthen lidt. Nu har vi rørt lidt rundt i det her, så tilsætter vi så de forskellige mel og solsikkekernerne, sådan stille og roligt, mens der bliver rørt rundt. Bare tag det andet, hvis jeg... Ja, vent det. Måske skulle vi til en ski, så. Kom bare heldig. Okay, du skal vente lidt, så det bliver lidt. Fuck, den er altså tyk, den her dej. Du skal til en ske, Nikolaj. En ske? Ja, du kan ikke gå med fiskeris mere. Det sidder jo alt. Kan man ikke det? Nej. Hvorfor kommer der så med et fiskeris? Det er fordi, det var flydende før. Øh, Hvor er det støv? Har du ske hernede? Nikolaj. Helt ærligt. Ske, mener. Ja, der er sådan en her. Ja. spændende. Du bliver nødt til at røre det, Nikolaj. Så er det kærlighed. Så. Så bruger du den her. Skal jeg gøre det? Altså, du kan ikke bare gå ud og filme mig. Kan Du er med det Ej, jeg skal blomstergær. altså ikke mere. Ja, det er som om, der skal mere vand i eller andet, fordi fuck, det er Der tørt. skal Du hælder mere. det totalt. Er du sikker på, at du putter 4 dl vand i? Ja. Fuck. Den skal jo ældes sig. Jeg tror så godt, man kan hælde en lille bitte smule mere vand. Ja, i. men- Ja, jeg tror også, at jeg ikke til at få mere vand. Så må jeg altså blive nødt til at ælte det. Det var ærgerligt. Eller er der en af jer, der vil ælte? Ellers så hæld mel ud herovre, og så
Nej, det er måske ikke ude på bordet. Skal jeg bare have alle kernerne i? Ja, det tror jeg. Men vi kan jo ikke ælte det nu, Nico, fordi at de ligger jo løs alle kernerne, og så kommer det vand i. Jamen, de skal jo ældes ind i dig. Jo, men hvis du hælder det på bordet nu, så går det jo. Nå, ja. Gør det med skuffen. Så kommer lidt vand i det. Ja. Og så skal vi bag på bordet, så suger vand ud. Ja, kom nu bare, det er lige meget. Så det kan være? Du sagde, at du skulle skylle ned. Jeg tror, I skal have mere så. Mere vand. Nej, på det start med det der. Sådan. Du er ældre. Nej, du er ældre. Du har størst hænder. Ja. Det var næsten for meget vand, tror jeg. Det var meget mere mel i. Det var alt for meget vand. Nu er den blevet helt våd. Der skulle ikke have kommet mere vand i, tror jeg. Du kunne da bare mere mel i. Altså, Kan Okay. det et trick? Bare på den. Bare helt i det der. Der er lidt mel. Har du filmer i stadig? Ja. Okay, vi putter mere mel i nu. Håber der filmes. Hvordan er det der? Godt, den her det med. Var det ikke bedre? Det var mere? Lidt mere måske. Sidder bare altså på Nikos hænder. Der er ikke noget dej tilbage. Det er bare... Det er stadig meget sådan... Kan du have lidt på hånden Fugtigt, måske? eller hvad man siger. Kom op på din hånd. Ja. Det skal der den der baggrundsmusik. Det er stadig meget fugtigt. Så ikke kameraet kan se det, vi ser fjernsyn. Ja. Ja. Det gjorde drengene ikke sådan til en pænt. Ja, det tænker jeg også. Ja. Nej, jeg skal fint nok. Vil du have det ude på bordet? Det har været så griner. Men vi skal jo bare putte det sådan en der... Ja, jeg tror jeg. Ja, det med boller, man Hvad er det i morgen, eller bare i dag? Okay, måske ikke lige det der, men... Altså, det ved jeg ikke. Vi kan Jeg er jo ligeglad. måske ikke godt nå det i dag. Men Ja. jeg vil prøve at se, hvorfor. Jeg synes bare, vi skal gøre det i dag. Hvilket? Bage det i dag. Skal vi bare gøre det? Altså nu her? Ja. Hvis Melina siger, hun godt kan gøre det i morgen. Så jeg er ligeglad. Så skal du bare have det med hjem. Men jeg tænker bare, hvad der er sådan noget bedst. Jeg skulle lige... Til... Prøv lige at kigge, om den stadig filmer skal over. vinde. Men jeg er ligeglad. Vi kan også Fuck, chok! Kig. Synes jeg, vi skal vente til i morgen. til at svare. Ja. Skal vi så vente til i morgen? Så kan jeg... Vi venter til i morgen, så bliver det bagt i morgen. Skal jeg slukke? Ja.